Ja, så kommer vi til A-mol-akkorden. En trefingers greb, hvor vi har første finger i første bånd på anden streng, anden finger i anden bånd på fjerde streng, tredje finger i andet bånd på tredje streng. Og nu vil vi så helst undgå, at vi sætter fingrene på den måde. Første, anden og tredje. Fordi så kommer man jo altså ikke videre, hvis vi har en melodi, der går og så kan vi spille igen. Det duer ikke. Vi skal frem til, at vi kan sætte fingrene ned på én gang, så vi ikke behøver at stoppe op midt i det hele. Så vi starter med at sætte igen, som med de andre G og C. Vi sætter de to fingre her, anden finger og tredje finger i anden bånd på fjerde og tredje streng, og så sætter vi første finger på. En gang vi løsner, uden at slippe helt, altså det er der ingen grund til. Vi sætter fingeren sådan lige ned, og så husker vi lige på at kigge for ind på nethinden, hvordan de nu ser ud. Ja. Anden og tredje finger ned, første finger ned. Anden og tredje på en gang, og første finger. Og når vi nu ikke at få første finger med, ja, okay, så lyder det sådan her, som egentlig lyder ganske udmærket den akkord. Det er så bare ikke en A-mol. Der skal vi have den her med. Men altså øver du dig på den måde, i at sætte fingrene på en gang, så lover jeg, at så vil du få den ind i systemet, så du ikke skal tænke over, hvad var den nu lige, og så videre. Så vi prøver at sætte dem igen. Anden, tredje og første. Og så tager vi og prøver at sætte dem ned på én gang nu. Og løsner igen. Og vi sætter dem ned igen på én gang. Ja, og en gang til. Øv akkorden et par minutter, 5 minutter, ikke mere, altså, men helst hver dag. Så lover jeg, at du bliver bedre til at tage den. Og god fornøjelse.